Jeg har valgt ØU, fordi at det er en kreativ efterskole. Og der var lige alt det, jeg ville have. Jeg stod sådan og overvejede mellem to andre efterskoler, men så er det jo som om, når man bare trådte ind på ØU, så der var den her gode helt stemning. Fantastisk stemning, ja. Så man kunne bare mærke, at her skal jeg gå. Ja. Sådan havde jeg det i hvert fald. Mine forventninger, det var at få en masse nye venner og få lavet noget mega fedt noget. Være med til den musical, der er på teaterlinjen. Ja. Det glæder jeg mig virkelig meget til. At få lært noget. Ja, jeg tror også bare sådan, have sådan et år, hvor man koncentrerer sig lidt mere om det sociale og sådan noget, i stedet for det faglige så meget, som man har gjort sådan i folkeskolen. Ja. Mm. Og så også bare, ja, have en masse fede fag og lave noget, man rigtig godt kan lide, tror jeg. Og udvikle sig altså på det personlige plan. Ja. Det synes jeg også, det får man, altså når man også er på teater, det gør man også rigtig meget. Der man overskrider virkelig mange grænser og sådan noget, så det er rigtig godt. Ja. Jeg har valgt ØU, fordi at det sådan, deres principper stemmer meget overens med, sådan, med mine egne principper, og så kan jeg godt lide sådan, det kreative miljø, der er på skolen. Ja, jeg synes også bare, fordi jeg godt kunne lide atmosfæren heroppe, og sådan, det lød som om, at det var en mega fed efterskole, hvor der var meget frihed. Mine forventninger til ØU, det var, at jeg ville få et år, hvor jeg sådan, hvad hedder det, kunne starte på en ny i forhold til, sådan, hvad man var vant til derhjemme, og at man ville få en oplevelse for livet og sådan noget. Man ville få en masse nye venner, og ja, også måske et bedre fagligt niveau. Det bedste ved ØU, det er, at vi ikke har sådan, så mange regler og sådan noget, som vi har, som de har på mange andre efterskoler. Og ja, og sådan i det hele taget det der med, sådan, at på efterskolen, der får man lov til at være mere selvstændig og sådan noget. Jeg har valgt ØU som efterskole, fordi jeg gerne vil på en efterskole. Så var jeg så op og se en efterskole, og det var så ØU. Altså, det var så derfor, jeg valgte ØU. Det var fordi, det var den efterskole, jeg var op og se, og så synes jeg, der er så hyggeligt ud. Så jeg har valgt ØU derfor. Ja, jeg valgte ØU, fordi jeg synes, at jeg kendte så mange her i forvejen, der har gået her. Og det var kun en positiv respons, jeg har fået fra dem. ØU, det er the place to be, ikke også? Og så valgte jeg ØU. Det var så også rigtigt. Det var det pleased. Mine forventninger, de er gået i opfyldelse indtil videre. Men det er fordi, at mine forventninger, altså de var høje, men de var ikke sådan så høje, men de var ikke sådan ondt, men de ikke var så høje. De var bare ikke så høje. Så. Jeg synes også, at det var lidt lettere at lade være med at have nogle forventninger, i stedet for at få alt for høje forventninger. Ja, præcis. Men jeg havde sådan forventninger, da jeg ville spille noget musik, og som I har vist i jeres klip, så det er det her. Jeg har valgt tekstil og design, fordi jeg synes, at det lyder mega spændende, og jeg kunne godt lide det der med, at hvis man har en idé, så kan man selv prøve at føre det ud i livet ved at sådan, selv prøve at lave det. Og ja, det er bare lidt spændende. Ja, altså det gode ved at have tekstil, det er, at det er sådan meget, det er meget frit valgfag. Det er ikke sådan, ligesom på de andre valgfag, hvor man sådan har nogle projekter. Der er kun sådan nogle kurser, men dem skal man ikke deltage i, hvis man har en anden idé i sit hoved, så man kan få lov til at lære de ting, som man gerne selv vil lære. Og man kan også komme med rigtig mange forslag og sådan noget. Ja, der er meget frit tøjler, så man kan bare lave, hvad man vil. Og så også, altså, der er også gode muligheder for at få stof og sådan noget. Og Ingeborg, hun er meget sød til bare at sige, at altså, vi skal bare sige, hvad vi gerne vil lave, og så køber hun stoffet og hjælper os og sådan noget. Mine forventninger til linjefaget tekstildesign, det er sådan lidt at lære sådan at kunne stå lidt mere på egne ben, når jeg sådan skal sy og strikke og sådan noget, at jeg ikke behøver så meget hjælp til sidst på året, som jeg gør her i starten. Ja, man bliver bedre til det, man laver, selvfølgelig. Det bedste ved linjefaget er, at man har så frie tøjler, som vi har, altså at hvis vi har en idé i vores hoved, så, som, altså en ting, vi gerne vil lave, så kan vi bare prøve at få den på papir, og så vil ingen på Karen hjælpe os med at lave det. Altså. Jeg synes, det bedste ved linjefaget, det er, at man sådan lærer noget, som man også kan bruge i sin fritid, og man kan lave når som helst, man vil, og det ikke er noget, som man er sådan helt vildt afhængig af andre, og man kan bruge det sådan senere i sin fremtid og sådan noget. Jeg har valgt musiklinjen, fordi jeg synes, det kunne være interessant og spændende at komme ud og spille noget musik. Og jeg gerne vil spille en masse musik og lære en masse musik. Og jeg synes, det var lige noget for mig, fordi jeg spiller så meget derhjemme. Og så tænkte jeg, hvorfor ikke?
jeg har valgt spillelinjen. Nej, jeg har ikke valgt spillelinjen. Jeg har valgt musiklinjen. Fordi jeg har valgt musiklinjen, fordi jeg rigtig gerne vil spille noget musik. Og fordi jeg har spillet meget musik, og så synes jeg, jeg skulle fortsætte med at spille meget musik. Jeg kan godt lide at spille musik. Og så vil jeg gerne komme til at spille mere musik, sådan, og det er jeg også kommet til. Altså det fedeste med musiklinjen, eller bare musik generelt, det er det der med, når man er færdig med noget, man har lavet, noget, man kan være stolt af, og så skulle vise det frem. Det er det, der har det kilder sådan i maven. Altså sådan det, man er stolt af det her, men går det nu også godt, og det er bare fedt. Jeg kan rigtig godt lide processen i det hele, fordi jeg synes, det er meget spændende at skabe musik sammen med nye mennesker, og måske de samme mennesker. Så jeg har gået til teater i det fjerde år, jeg er på her. Og jeg synes, det er mega fedt her, fordi at, jeg ved ikke, det altså alle menneskerne, det er bare, vi har det så godt, og det er bare så skide sjovt, og altså til øvning, og det hele, det er bare perfekt. Lige så stille. Hvor det kilder? Det kan jeg altså ikke. Hvad hvis vi falder og slår vores knæ? Jeg har også spillet drama før, sådan noget, jeg har altid elsket det, jeg kan rigtig godt lide det. Jeg har ikke ud med armene. Og så også fordi der er den der musical, som vi laver. Det er i hvert fald noget, jeg ser rigtig meget frem til. Også fordi at jeg var også lidt på musiklinjen, som det tænkte jeg også lidt på, men ja, det gjorde men så at på dramalinjen, der var der så den her musical. Ja, nemlig, det var også det. Det bliver bare mega fedt. Og så synes jeg også det der med at man overskrider så mange grænser, det synes jeg også er virkelig fedt, fordi man lærer at blive sådan mere udadvendt og ligesom ja. Og så også fordi der så kan man tage valgfag i alt muligt andet. Ja, det er også det. Men drama, det er ligesom der, hvor man ligesom får opnået en masse, synes jeg. Ja, det synes jeg også helt sikkert. Ha' det rigtig sjovt. Ja, og det synes jeg også, det har vi. Det har vi helt sikkert. Sjovt. Jeres forventninger til ugen. Nej, det er ikke mig. Det er så.